betyder, at vi har alt meget luft hernede. I skal forestille på at vælte ned i hovedet på, ligesom når det står under et vandfald. Så kommer luften bare vælte ned i hovedet på en. Så får vi så et termisk højtryk, der falder ned. Og når vi har alt det her luft hernede igen, så er højtrykket en 18 af det. Prøv at puste væk. Så det eneste, vi mangler lige her, det er at finde ud af, hvad er det for en tryk, vi har heroppe. Og igen, luften falder ned og forsvinder, så lige pludselig har vi for lidt luft heroppe. Fordi det er kølet, det er afkølet. Ja, altså det vi kan skrive her, med den her over, det her, der har vi en opvarmning. Det er årsagen til, at luften bevæger sig her. Ja. Her kunne fx være ekvator. Ja. Så fortsætter luften op i subtropisk område, det får fortsætte op til omkring, hvad skal vi sige, Italien cirka. Hvor lige stille kølet af, og så begynder det at falde ned mod et køligt område. Og når så falder ned, så forsvinder det også ud af systemet den vej ned. Så det er afkøling. Altså nu siger du, ja, altså nu siger at det falder ned over et køligere område. Ja. Fordi varme, det trækker mod nej, jo, hvordan er det nu? Jo, varme det søger mod koldere områder. Ja. Det er varme det, luft der søger sker. altid med kold, og kold luft søger altid med varme. Prøv på at blande sig. Det er ikke altid, det kan det. Det prøver altid på at blande sig. Ja. Men der er faktisk en anden regel, det er, at når det kun trykforskellen gør forskellen, altså hvis det er det, der skal til, så går man altid fra et højtryk til et lavtryk. Hvis der ikke er noget med temperatur at gøre, så man bare kigger på trykforskellen. Det måde, du kan sammenligne med, det er, at det her højtryk, det er ligesom en ballon. Du kan bruge klud på det. Og udenfor, det er et stort lavtryk. Så når man kan slippe, så prøver at luften på at slippe ud. Ja. Så det, der får luften til at bevæge sig herfra, og så herover til lavtrykket, det er trykforskel. Og det samme gør sig gældende nede ved jordfladen, igen fra højtryk til lavtryk. Så det hedder teorien om trykforskel, det der? Hvad siger du? Altså selve den model der, er det teorien om trykforskel? Nej, det er faktisk termiske tryk, der. Termiske tryk, ja. Ja. Ja, det er termiske tryk. Normalt så siger man, Ja. Det var bare lige til, hvad navnet på den hed, om det var. Og det var, ja. Og det er grunden til, at vi har termisk, det er simpelthen på grund af opvarmning og afkøling. Ja. Og hvis vi skulle bruge det andet ord på det her, så er det konvektion, kan jeg sige. Ja. For konvektion sker både i magma, eller med nede i kernevarmen, med magmaen op, som løber op til overfladen, så ned igen. Det sker også i vand. Så det er simpelthen, når vi opvarmer materiale og afkøler materiale, så får vi den her bevægelse. Den måde, hvis vi skulle tænke på det andet forhold, så skulle vi faktisk tænke på det her rum herinde. Hvis nu vi sagde, at vi har gulvvarme, og vi siger, at vi har kun gulvvarme i den her del af rummet, og hvor jeg står nede ved jer, der er ikke gulvvarme. Så vil varme luften op her, og vi stiger op til loftet, bevæger sig ned mod jer, og falder ned ved jer, og så bevæger sig tilbage. Så jeg vil stå, hvis jeg laver på gulvet, så vil jeg være ved et lavtryk. Hvis I laver på gulvet, så vil jeg have et højtryk. Altså fordi luften forsvinder fra mig, og falder ned i hovedet på jer, og så kommer tilbage til mig. Ja. Og så får vi den her cirkelbevægelse. Ja. Er det, hvordan hænger det præcis sammen med for eksempel tog? Tog? Ja. Det er, hvis der er en temperaturforskel. Hvis luften er meget kold, og jorden er meget varm, dansk tog. Eller omvendt kan det også være, at luften er meget kold, og jorden er varm. Så det er derfor, vi ser det meget foråret om efteråret. Ja. Vi ser tog. Eller med meget kolde dage, altså hvor vi har meget kraftig frost. Ja. Hvorfor det er meget tåget, koldt landskab. Ja. Det er simpelthen fordi, der er forskel mellem temperatur på mellem jorden og luften. Og så bliver dannes bare skyer i vores. Vil jordoverfladen så ikke varme de her luftpartikler op, så at der vil komme en anden form for fortætning? Jamen det er det, der sker, det er, at du får kølet enten luften af, eller opvarmet luften, og det er altså for fortætning. Det er faktisk tog, det er jo en sky, du kan se nede ved jorden. Ja, men jeg tænker, jeg synes bare, det har været rigtig meget nyheden for det sidste. Netop med togen, der har været hen over landskabet faktisk i lang tid. Ja. Hvor jeg hørte noget med, at der var en, der sagde, at varmepresset kunne blive nedad eller sådan noget. Ja, og det skulle altid først også, når hvis vi skulle opføre radiatoren herinde, så vil det først blive varmest lige under loftet, og så vil det begynde at bevæge sig ned i hovedet på os til sidst. Så derfor er det tit, at forudkoldt i et hus, hvis man kun har radiator over. Det er simpelthen fordi, at varmeluften ligger så top, og så først senere bevæger sig ned til os. Okay. Så det er faktisk bare det, der sker på en meget stor skala.
termisk tryk, det er altså opvarmning og afkøling. Og termisk, der skal jeg også tænke på, termisk betyder bare varme. Så der er det derfra. Ja. Kan vi lige kigge dynamisk lige om lidt. Og det er det, vi ser for eksempel i TK-zonen. Der, hvor kulde og varme. Ja, nej, det er intertropisk konvergenszone. Det er, hvor bassalvindene mødes nede ved ekvator. Så vi har et godt kort. Skal vi se der? Ja. På side 38. Der kan vi se, der har vi et stort, langt termisk lavtryk. Det Ja. suger luft til sig fra højtrykkene. Og det vinde, der kommer ind mod lavtrykket, det er det, vi kalder bassalvind. Ja. Og det er meget stabilt. Går de ind? Nå, jamen, Der bliver så ind mod lavtrykket. men kan det ikke passe ind til K-zonen, det er der, hvor solen typisk står i zenit overfor? Jo. Vil der så ikke blive dannet et højtryk derfra, som skubber vindene væk? Nej, men det du skal forestille, hvis der er meget opvarmning, når solen står i snit, Ja. så får vi dannet lavtryk. Det bliver opvarmning Ja. for dannet lavtryk. Og så bevæger det sig efter zenit, altså der, hvor det står 90 grader. Ja. Det bevæger sig efter med en måneds forsinkelse. Så noget kommer ikke helt ud til vendekredsen. Mm. Men det følger hele tiden efter, som en måneds forsinkelse. Det, Og det, der altså er specielt, når vi har de her lavtryk, det er, at når vi har så et termisk lavtryk, så får det også regn. Så vi kan bare sige, når vi er nede i troperne, der var ITK-zonen, og det er også der, det får regntid. Fordi det søger opad, og Ja. så fordi... Lige præcis. Bare fortsæt tankegangen. men hvis Hvis det... noget søger opad, så bliver luften koldere, og så kan det ikke holde på så meget vand. Og så Nej, falder det er så det, så Men hvorfor? falder dupunkttemperaturen. Kan Ja. du ikke sige det? Måske ikke dupunkttemperaturen, du kan sige, at den når dupunktstemperaturen. Mm. Det er jo det der med, hvis vi har en luft, og vi siger, at den har 20 gram per kubikmeter vanddamp. Så på et tidspunkt, så når du temperaturen, hvor at den vil nå dupunktstemperaturen, og det er den, de har en graf for. Det var det der med, det jeg mente, det var, at når temperaturen falder, Så når vi dupunktet. så når vi hurtigere dupunktstemperaturen. Ja, så hvis vi siger, at der er 20 gram i luften, Og i og med det så stiger op, hvor det bliver køligere, så kan luften ikke indeholde så meget vand, jo længere man kommer op, og derfor vil det falde ned som regn. Jeps. Så når luften bliver kølet af, så fortæller det. Men Jesper, jeg er stadig forvirret, fordi varme søger mod kulde, ikke? Og hvis det bliver meget varmt i ITK-zonen, hvorfor vil det så ikke søge mod den nordlige og sydlige polar cirkler? Jo, men det gør den også. Du skal bare fortsætte sig først opad, Ja. så rammer den loftet, og så bevæger den sig imod, så langt den kan. Men den kan jo ikke komme hele vejen derover, og den målskraft med jorden roterer. Jamen, Det det gør er, så, at bevægelsen afbøjes, så når den ikke hele vejen til Nordpolen. men sagde du ikke, at vindene søgte mod ITK-zonen? Jo, fordi det du skal se på, det er nede. Du skal forestille dig, der er 2 vindsystemer. Der er Ja. et, der foregår i de der 10 km højde. Ja. Og så er der et, der foregår nede i jordfladen. Mm. Og passatvindene, når vi taler om dem, Ja. så er det nede i jordfladen. Vi søger altid mod lavtryk. Og når du kommer herop igen, så får du dannet meget luft her. Så får du igen højtryk, så bliver det altså mod lavtryk. Så du kan forestille dig, at når noget nede i jordfladen bevæger sig mod ITK, så op i luft, og der er jo fly, der flyver. Der er jo Det lidt... bevæger vind til den modsatte vej. Okay, så er jeg med. Så det er simpelthen fordi, ved jordfladen er en vindretning, og så modsat vindretning ovenover dig. Yes, alright. Så Det havde jeg faktisk ikke engang tænkt over. det er meget forsigtigt. Men Ja, okay. Det har jeg nemlig lige tænkt på. det er samme med havvand, det gør, at der har vi også modsat retning nedenunder. Så ved overfladen har vi en retning, så nedenunder så på den anden retning ved de store strømme. Der er ikke en sø, men hvis du har for eksempel Golfstrøm. Ja. Nå, der er smart på det. Må jeg tage med at dreje lidt der? Så er toppen i jorden. Så har de jetstrømmen. De bølger lidt. Mm. Men når det bliver koldere og varmere, så bevæger den sig. Jeg skal forestille dig, at når det bliver varmere, så bliver den så på nord, så bliver den skubbet tilbage. For det heroppe, der har vi polart
koldt, så bliver jeg polar zone så længere nedad. Og det er der, vi har her grænsen imellem subtropisk polarklima, der har vi det, der hedder polarfronten. Og grunden til, at vi har en front, det er, at det er meget kold luft og lun luft med blandsigt. Der er simpelthen for stor temperaturforskel, og så får vi sådan en usynlig væg. Og så den følger så med, med hvordan jetstrømmen løber. For jetstrømmen skubber til luften. Vi skal forestille jer, at når vi begynder at blive koldt, hvis vi tager så begynder burerne at blive større. Altså hvor kold luft prøver på at komme ned. Hvorfor? Det er sådan igen, fordi at der bliver koldere, og der er ikke så meget lys op om vinteren. Så bliver hele området kølet af. Det betyder, så kan den bedre bevæge sig ned af polarfronten. Fordi temperaturforskellen bliver mindre. Det er også bare, at om sommeren, så har vi jo dejligt vejr, så har vi op omkring 20 grader. Og så begynder den her at blive skubbet tilbage. Så har polarfronten, får vi lige ind over hovedet på os om sommeren. Og om vinteren, så er om efteråret, så får vi også de her vandrende lavtryk hen over os. Men hvad er det lige, der gør, at det bliver sådan nogle dybe i forhold til... Ja, det er, er det ikke temperaturforskellen? Altså, den er... Jo, det er også fordi, at varm og kold luft stadig prøver på at blande sig, men de kan ikke. Og så presser varm luft sig op over den kolde luft, fordi den er lettest. Ja, den prøver på det, ja. Det, der så sker, det er, at det, man så oplever, det er faktisk, at på et tidspunkt bliver bølgerne så store. Og nu bliver det overtrængende. Det gør simpelthen, at I skal forestille jer, at her bliver luften tør. Hvis I forestiller, at den kolde luft bliver strukket så meget ud, at den bliver tynd, så får vi et aftryk. Og den varme luft her, den bliver så meget sammenpresset. Den bliver simpelthen mere sammen. Den kan ikke være der længere. Den varme luft skal være på meget mindre areal. Så får vi et højt tryk. Så her får vi en udstrækning af luft. Her får vi en sammenpresning af luft. Så når vi får en udstrækning, så bliver det meget mere tyndt, så mangler vi luft igen. Og så bliver det lavtryk. Når vi får en sammenpresning af luft, så får vi et højtryk. Så vi simpelthen forestiller jer et højtryk. Det er måske en gang måde at tegne på. I skal simpelthen forestille jer, at den samme luftmængde her, vil de pludselig presse ind til et areal. Og det betyder så, at så får vi et højtryk. Og det er der, vi får et dynamisk højtryk. Især når vi får sammenpres af luften. Hvorfor hvis vi tager den samme mængde luft, af kold luft, gør sådan her med, og lige pludselig får dog så meget plads, så har den meget mere plads til sig selv, og så er den mere tynd. Og det får vi så et aftryk. Så det her det er en sammenpresning. Hvad tager det udgangspunkt i? For eksempel, nu du siger et vandrende lavtryk. Har det center et sted? Et vandrende lavtryk, ja. Ja. Den må I tit se et gang med vandrende lavtryk på, når I ser vejr. Ja. Så ser vi sådan en der, og vi har sådan nogle sjove takker. Og det kunne være for eksempel ligesom bugningen deroppe på HL. Men så hedder det her, lavtryk. Så når I ser det i vejret, I har det der fronten, der går ind over, så ligger aftrykker til her. Ja. Altså, kunne det være ældet inde midt i den der boble der så? Ja. Ja, okay. Og så kan I forestille sig, at ferien så helt til modvest. Altså, eller ikke modvest, fra vest mod øst, altså vesten vind. Den der over, det var jetstrømmen. Ja, den her jetstrøm, vi har her. Og det er faktisk, den her streg her, det er helt til jetstrømmen. Ja. Der slår os ud, så der er større og større buer. Og det er også derfor, der er større forudsigt, når vi flyver med fly. Fly vil jo gerne flyve til jetstrømmen, når de har medvind. Ja, så bare altså præster. De hader at flyve modvind. Ja. Så de får man ikke komme til USA alligevel. Altså, er det det der, det bølge, der er jetstrøm? Ja, den her streg her. Det er jetstrøm her, der er også herovre. kold luft her. Den dannes nemlig i sammenstød mellem kold og varm luft i jetstrøm. Så det har faktisk også lidt med... Så termisk tryk er grundlaget for dynamiske tryk. Ikke helt, fordi her er det kun, altså stort set solen, der bestemmer det. Hvorimod at solen er selvfølgelig med til at lave jetstrømmen, men jetstrømmen er den vigtigste her i det her spil. Hvis der ikke var for eksempel et højtryk ved
ved Danmark og et lavtryk ved ækvator, vil der så kunne være jetstrøm? Forstår mig ret? Ja, jeg vil love på det måde, hvis vi ser på globalt set, jo, Ja. så er termisk vigtigst. Okay, det var bare fordi, at jeg tænkte sådan, om hvordan de hang sammen, de to begreber. Det der K og V, og det der. Det er kold luft og varm luft. Der var ikke 60 grader at slutte på. Jeg sidder der i hvert fald fast lidt endnu, når du har fortalt den på den måde. Men vi har sådan en tegning af det. Ja, Ja. der får vi også. Det er så lidt anderledes sted. Der kan du se igen, der får du samme presset med luft på højt tryk. Her mangler vi noget luft, og så får vi lavtryk. Ja. Så er det subtropisk område, så den leverer luften til lavtryk. Og de bevæger sig jævnfør Coriolis-effekten her. Ja, og så bliver det ikke Kompliceret, men smart. Plus 86, det er Kina. Har du lige fået et opkald fra Kina? Jeg har fået op for Kina.